så... Ja, vi skal herover på. Der er bedre. Sådan. Sådan. Så... Det er sgu... Det er et fedt apparat, det der. Det der er pisse sjovt. Jeg har slet ikke styr på sådan noget. Så hvis jeg kom lige her, mand. Åh, ja. Mus, hubler. Kom lige op til. Jamen, der lige er skælder med. Ja. Hvis I skælder med. Skal der lige er sushi ja. Med på? Det er sushi bandt til tiden med, ikke? Skælder det, jeg skal. Ja. Ikke? Det gider jeg ikke. Nej. Jeg gider ikke sushi. Nej. Nej. Jeg er blevet rask på. Den gik. Jeg kan slikke mig om munden, ja. Det er lige at få lidt showtime. Kan jeg gø? Susie, kan jeg gø? Ja, det kan jeg. Ej, det er godt, Susie. Det var godt, Susie. Du er skræft, mand.